Og hej så folkens, og rigtig hjertelig velkommen til den her video, hvor jeg bare sidder i min lille celle herinde som direktør. Jeg kender ingen, jeg skal på patrulje med dig. Jeg skal bare være helt alene. Hvem der er? Og halløj. Og hej, hvem er du? Jeg er en ny vagt. Ny vagt? Nå, ja. Du er en ny vagt, jeg skulle lære op i dag. Ja. Lad os komme på patrulje. Husk at tage buff, hvis du ingen hjerter har. Jeg har buff allerede. Jamen, jeg manglede mine hjerter. Det er derfor, jeg lige minder dig om det. Jeg har allerede gjort det, så. Åh, ja. Lad os se, om I ikke kan buff. Der er en dum meme! Hvad? Der er en dum meme. Det er Knuckles. Nå, wow. Wow! Er der de mand, der er i mine? Ja, ja, det er jeg sige. I er luse! Fuck you! Fuck you, bitch! Jeg vandt lige igen! Wow! Hvor mange gange? Og endnu en gang! Og endnu en gang! Ej, det gjorde du ikke, vel? Jo, jeg vandt to gange. Jeg magter det ikke. Jeg dræber mig selv nu. Ses. Nå, men hvor er du henne? Jeg er her. Tag dig sammen. Nej, hallo. Hallo, hvad laver du? Nok bagi ved jeg alligevel. Hvor meget har det en? Nok bagi ved. Ja, okay. Hey. Det går væk. Hav. Så gå. Så gå, mand. Så gå. Psykofjæs. Okay, krok. Skal mune ham for sprog. Okay, let's go. Let's go to the magic world. Hey, har ham der noget? Nej. Ikke som jeg kan se. Hey! Var der ikke lige nogen, der slog nogen? Hå! Jeg blev slået! Det er Iron. Iso. Iron. Slagvagt. Let's go. First yell today. Ja. Jeg går lige om på. Og bare du ved, jeg har min hoppesko på, det er derfor, jeg hopper. Hvorfor har jeg brugt 5.000 på det her? Nå, det er væk, Tom. Ah, okay. Åh. Oh. Var der ikke lige nogen... Åh, oh, det skal der. Der er seriøst ingen, der tør at trap mig. Nope. Helt sagt dejligt at være direktør. Hvad så? Jeg fik lige en netteport. Af hvem? Hvad hedder han? Han hedder Victor Munkern. Giver du mig den? Han er lige her. Han er lige her. Jeg så det godt. Nej, okay, så forkert. Sorry. Min syn så... Hey, tog han dem? Ja, han tog dem. Nej, jeg har dem, jeg har dem. Jeg har dem, har dem. Har dem. Sorry, mand. Lille bandenavn. Idiot. Hvad hed ham der? Han hed... CL... Jeg blev lige slået, så skal du. Hej, ham hacker. ISO-CSV. Sådan op. Jeg er lige Jeg tror også, det var ham, jeg skudt i en eller anden gang, jeg ikke kunne huske, hvad hed. Det var lidt fail af mig, men i hvert fald, dagens subscriber er... Kat Julia 12MC, tusind tak for at give at følge.
Det er super dejligt. Tak for, at du har min ryg, imens jeg lige havde min med. Men Kat Julian, sig 12.000 tak for, at du er my bro. Tusind tak for det i hvert fald. Og det så, er en virkelig god subscriber. Det er alle mine subscriber, men alligevel. Yes. Jeg så Net Awards. Jeg har et Net Award. Og 30 seats og 14. Ja. Jeg fylder bare min PV op. Men. Og hvis nogen af jer undrer dig over, at du skal ikke mene, hvorfor har du så en pickaxe? Det er for, hvis jeg bliver trappet og bliver blokket ind, så kan jeg kunne smadre lårnet. Ja. Jeg bliver altså lidt træt. Ja, det er det jobs nu. Han hacker. Gjorde han ikke? Slå han. Sorry. Jeg vil lige sidde og heal ham, nu du ramte ham med en fejl. Ja, vi gør det faktisk. Okay, lad os gå ind og få den. Nej, ikke endnu. Du skal jo lige tjekke alle donatorceller for mig. Åh, nej, vi glemte lige at så tjekke donatorceller. Jeg kan godt gøre det. Du kan bare i arbejde vores... Jeg tjekker venstre, ja, du tjekker højre. Da, vent, er vand ulovligt? Hvor siger du? Der er vand lige der. Nej, vand er ikke ulovligt. Nope. Indo. Jeg tjekker den anden vej. Indo. Okay, jeg går i cellen. Vi løber lige en sidste gang hen og holder styr på fangerne. I cellerne, yes. Er det fattet? Ja. Vi eventuelt prøver at løbe lidt på vagtgangen. Au, ja. Au. Bliver slået? Uganda! Han hed... Yes. Iso. Slag vagt. Sådan der, det gør du også. Is Teddy slag vagt. Jeg tror nok, vi skal... Jeg bliver lidt træt, gør du ikke også? Jeg er faktisk nej, du skal kaffe, i cellerne ikke nu. Okay. Nej, vi skulle op på vagtgangen og løbe lidt. Var det ikke sådan, det var? Jo, det var sandt. Jeg går lige på den. Har du husket hoppeskoene? Ja. Ellers så brækker du jo benet, når du falder ned, mand. Det gør jeg ikke. Bare roligt. Jeg brækker ikke mit ben. Jeg har glemt hoppeskoene. Hjælp. Hvor er du? Hvor er du? Herovre. Hvor herovre? Lige nede under dig, der er din spasser. Hjælp mig. Ja. Ja, det hjælper ikke med kød, du må... okay, jeg hjælper dig. Lad os komme ind til min celle. Ja. Hvor det var, at du lige skulle fald ned. Og ikke glemme dit hoppesko. Nej, ikke der. Det er for meget parkour. Åh, ja, nej. Hvad gør jeg nu?
Hvad fanden, hvor bliver du af, mand? Du skal da hjælpe mig. Hold folk væk. Ja, det skal nok. Åh, jeg vandt. Det hjalp da lidt på bogen. Kom så. Det hjælper ikke lige, du lige har vundet jo. Men det hjælper stadig på min pengebog. Kom nu nu. Kom nu. Kom. Au. Åh. Oh. Åh, 12 sekunder. Og der var... Nej, det var ikke opsko. Jeg dræber mig selv. Nej, det gør du ikke. Hold så. Jeg vil i lavet. Det kan du ikke. Kom nu. Nød din tid. Au, au. Au, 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 au. Jeg skal nok komme ned derom for dig. Kan du lige blive der for 2 sekunder? Ja, hvis du lukker døren, det er koldt. Sekunder? Wow, det er dejligt. Jeg er ikke så meget træ, okay? Og med det, drenge og piger. Endnu en gang tak til KatJulie12MC for at subscribe. Og dagens ting er, lad være med at hoppe ud uden hoppesko. Yes, og så husk at jeg Gamer Boys ud, det er hans syge kanal. Yes, Gamer Boys. Og husk at tjekke min Instagram ud, link i beskrivelsen til begge dele. Og husk at tjekke fadeprisen ud inde på Super Awesome. Som der også er IP og informationen til nedbeskrivelsen. Det hele er der. Ja. Og tusind ses, tak altså til dig, Frederik, for at være med i den her direktørsag. Og jeg kan røbe så meget, at Frederik kommer til at være en fast gæst her på min kanal. Så i hvert fald, tusind tak for at I gad så med, og vi ses. I må have det, som ser ud. Af helvede. Yeah.